Yeah, me pro dive kill. Sen skrevi. Der er en, der prøver at skyde noget. Jeg har nuke. Jeg har nuke. Jeg skal have nuke nu. Jeg har nuke. Har du nuke? Det skal jeg have. Skal jeg bare poppe den? Pop den. Securing Bravo. Enemy white phosphorus incoming. Passcode's in. Send us home. Sender du den eller hvad? Bravo, bravo. Securing Alpha. Fix yourself up. Securing Alpha. Hvad byder jeg? 31 kills. Let's go, bro. Jeg kan da ikke kill. Fuck you, pussy. Lolle. De punkter ligger på, de kommer fra alle sider. Og on the right hand side there. Mm. Fucking straight piper, den bare lige ned i hovedet på den. Dude, jeg kan ikke, jeg lagger fucking meget. Det var sådan, du ved, jeg fik for meget fart på, så røg jeg bare ned på 10 FPS, og så fik jeg bare ikke lov til at fyre en shoot. Det mener du ikke, det der? Åh, for helvede. Maven er ret blød. Jeg har fået triple-kuden med hitfire hele vejen. Warfare-kuden med hitfire hele vejen. What? Det ser bare sådan en galning, der kommer gående og bare magdumper ind i en flyvemaskine. Hvad fanden er det der? Bare sidde. Ha! Got it! Bare høre. Og bare halvdelen af det danske forsvarsbudget, der blev brugt på at skyde ind i Frag. Ja, der sidder han, den bise. Det er en joke, jeg så laver nu, hvor jeg både har venner og nu svigerfamilie i militæret. Jeg fandt lige ud af, jeg hørte fra Patrick, Mikkel, ja, forleden, at det danske militær er officielt løbet tør for ammo. Ja. Vi har ikke mere 762 i budgettet. Det ender, altså. Det er jo... Nå, er det dig, der satte en claymore nede ved C? Det er meget hyggeligt. Åh! Ha ha ha!